I flere år, der led jeg af, af ret slem panikangst og bekymringstanker, sygdomsangst. Generelt øh, nogle tanker, som, som havde en meget negativ effekt på, på det liv, øh, jeg, jeg lever. Som jeg også tit øh, går ud på at formidle og lave radio og tv. Og jeg kunne sidde på skærmen og være totalt bange for at besvime, selvom det er fuldstændig irrationelt. Øh, men det er jo desværre sådan noget, som angst gør ved folk, og det gjorde det også ved mig. Øh, jeg holdt det hemmeligt i overvis. Men da jeg så endelig så kan man sige, dæmonerne i øjnene og gjorde noget ved det, så startede jeg et terapiforløb hos Sebastian Svane, som er psykiater. Og det revolutionerede simpelthen fuldstændig øh, min, min verden. Og, og mange af de fortællinger, jeg havde fortalt mig selv om, hvad angst kan gøre ved mig, og hvorfor det kan være farligt, fik jeg jo totalt manet til jorden. Og det var enormt befriende. Og i bogen Uden Angst, der beskriver jeg mit, øh, mit forløb med Sebastian Svane, og hvad jeg gjorde for at blive angstfri.